Og så handler det om et af tidens helt store modebegreber, selvudvikling. Vi skal alle sammen udvikle os selv hele tiden. Fokus er på individet og ansvaret, hvis det nu går galt. Hvor er det så? Det har redaktør Kant med i filosofi, Cecilie Eriksen, nogle ret markante meninger om. Velkommen til dig, Cecilie Eriksen. Inden vi går videre, så lad os lige se lidt nærmere på det her dyr, selvudvikling. Det kommer her. Det begynder i vuggestuen. Det enkelte kompetente barn skal understøttes i at udvikle sig til et unikt individ, som, når det kommer i skole, kan fortsætte under den fane, der i folkeskoleloven hedder livslang læring. Og når lille mand bliver stor og skal i gang med en uddannelse, handler det ikke bare om at tjene til livets brød. Han skal finde en bestilling, der gør ham lykkelig. Et vy over jobannoncerne fortæller om store forventninger til, at man konstant har lyst til faglig og personlig udvikling. Det kan for eksempel ske ved at kaste sig ud i junglen af tilbud om coaching og kurser i erhvervslivet, hvor alle skal realisere sig selv og udvikle deres potentiale. Og har man appetit på mere, eller kører man lidt fast, er der selvhjælpslitteraturen, en millionindustri, hvor mentale gør-det-selv-bøger tilbyder vejen til indsigt, lykke, harmoni og udvikling uden grænser. Ja, Cecilie Eriksen, du har også skrevet en bog, du er endda redaktør på den, lad os lige vise os den her. Selvrealisering, kritiske diskussioner. Hvorfor er du så kritisk over for det her? Jeg vil sige, at vi er så 11 mennesker, der har været med til at lave den her antologi, hvor vi belyser problemerne med det fra forskellige vinkler. Så er I jo så 11, der er kritiske. Ja. Det bliver du kun bedre, end jeg har sagt. Noget af det, vi er kritiske overfor, det er, at den her selvudviklingstankegang har en meget stærk tendens til at individualisere alle former for problemer. Og man kan sige, at det kan underminere vores sociale medansvar og vores forståelse for netop vores næste. Altså at man mere, alle skal bare sejle deres egen sø, eller hvordan skal jeg forstå det? Sådan kan det let blive. Altså for eksempel så kan man sige, at der jo de senere år har været, altså man siger, at lungekræft er et problem i vores samfund i dag. Og der har man lavet en masse kampagner med, der retter sig mod den enkelte ryger, altså smoking can kill, store fede skilte. Det, der står på cigaretæskerne, ja. Der kan man sige, at det er jo en meget individualistisk tilgang til det her problem. Man kan jo sige, at der er også andre ting, f.eks. bilisme, der er bilforurening. Der har vi ikke valgt at sætte ind med store fede skilte uden på alle biler, hvor der står cars can kill, og du bliver grim og gammel af at køre i bil, som der jo faktisk nærmest står på. Frem for at tage cykling, men det lyder som om, du nærmest ser selvrealisering som noget usundt, eller? Det kan det sagtens være, ja. Jeg vil mene, at tendensen til hele tiden at fokusere på individet, det kan godt blive en usund tendens. Men det at fokusere på individet, på mig selv, altså er det ikke meget sundt at give individet ansvar? Man kan jo sige, at det er jo ikke så godt at give det ansvar for ting, det ikke selv har ansvaret for. Man kan for eksempel sige, at vi mister måske blikket for det politiske, vigtigheden af politisk arbejde, vigtigheden af for eksempel fagforeningsarbejde. Hvis jeg som kvinde skal kæmpe for retten til lige løn, ene kvinde, sammen med min erhvervscoach i bagagen. Altså det er måske ikke ligefrem en kamp, der er mulighed for at vinde af den vej. At der skal politiske tiltag til, der skal juridiske tiltag til, hvis der skal for eksempel være lige løn for lige arbejde. Men kan man så ikke nemt havne over i den, som vi hørte meget i 70'erne, eller hvornår det var, det er samfunds skyld det hele? Jo, det er selvfølgelig en fare, at man så kommer over i den anden, men jeg mener, at der er stadigvæk, vi er så at sige kommet for langt over i den individualistiske grøft, at det er selvfølgelig et spørgsmål om at finde balance. Det lyder nærmest som du siger, at vi er på vej mod den der amerikanske drøm, at enhver kan blive præsident, men altså hvis det går rigtig skidt, så er det bare ens egen skyld. Ja, det kan man jo godt sige. I hvert fald hvis man kigger på meget selvhjælpslitteratur, så må man sige, at ideen om, at individet har uanede potentialer, den er meget udbredt. Og man kan sige, at det er jo nærmest et paradis, vi bliver lovet med, at vi bliver fulde af energi, og vi får mening i livet og lykke, hvis bare vi vender os indad og kigger indad. Du tager jo meget rundt og holder foredrag, og som er meget velbesøgt. Altså er folk ved at blive helt afmægtige over at skulle realisere sig selv hele tiden? Jeg tror, der er mange forklaringer på det. Jeg tror, folk er ved at synes, at nu er det nok. Altså, nu har vi kigget langt nok ind i os selv, og der fandt vi ikke svaret. At der er nogle ting udefra, vi også kan kigge på. Altså politiske spørgsmål, der er de økologiske og økonomiske ting, vi skal have styr på også. Men hvad kan man gøre selv, hvis man føler sig helt mast af alle de her krav om selvudvikling? Altså for det første, så skal man jo vide, at det er legitimt at sige nej tak til det. At der kan være legitime grunde til det. Og for det andet, så er det, at hver gang der bliver talt om individet og selvudvikling, så skal man være opmærksom på, om der er andre ting, vi glemmer at kigge på. Om der er politiske, om der er økonomiske, om der er rettighedsmæssige spørgsmål, vi også skal have kigget på. Så det gælder især på arbejdspladserne. Der er det vigtigt at huske de spørgsmål også. Og man ikke nødvendigvis skal føle sig som en dårlig medarbejder, fordi man
ikke vil være med til udviklingsarbejde, ikke bla bla bla. Ja, altså hvis ikke for eksempel netop, altså man kan sige, det tit bliver noget med personligt at skulle krænge sig selv ud. Altså det kan man jo, hvis man siger nej til det, så er det ikke nødvendigvis, fordi man ikke er interesseret i at gøre noget godt for sit arbejde. Tak skal du have. Nu har du gjort dit arbejde. Jeg fortsætter med mit.